Velkommen til vores anden afsnit, eller hvad? Episode af vores Let's Play. Ding. Acrobatics 2. Acrobatic 4. Dyseslukker. Nå. Snebolde. Fed. Prøv at se det opad. Hvor? Der er sukker fra. En stor farm. Kom. Vi skal meget, meget langt væk. Ja. Vi skal hen til en orakskov. Og... Hvad laver vi hus under jorden, eller? Ja. Okido. Og husk ikke at tage koordinater frem, så hvis folk nu lukker søgeren, så er vi døde. Au, for satan. Der står jeg lige Acrobatics 4. Acrobatic 6. Dyseslukker. Hvis det er 2 levels. Det gør jeg også. Dyseslukker. Næh. Ja. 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 Oh my gosh. A ship. Det lyder som et skib. A sheep. Der var den. Det er et hus. I think... jeg tror, det er claimet. Og hvis det ikke er, så er det lidt... What? Meddel til start. Musisk. Jeg kunne også godt tænke mig det der. Nej, det kommer også på lørdag. Gør det. Ja, det har de skrevet til den. Nå, kom. Okay. Oh my Så god. tager vi en special på lørdag. Ja. En 10 sub special. Oh my god. Oh my god. 10 sub special. Oh my god. I get a crafting table. I got a crafting table. Kom. Jeg ved ikke, hvor vi skal gå hen. Jeg får. Hvad er det? I'm on a sheep, motherfucker. And the sheep I found chests. Jeg vil se, hvad der er i. Jeg tager noget det ovenpå. Er der noget værd? Fjerner du kisterne? Er der noget værd? Andet end det, du har på dig, så nej. Der er jo nogle stentør. Ja, og stenshus. Okay. Og... Jo. Det kan jeg jo. Nej, okay, det kan jeg ikke. Af en grund kan jeg ikke løbe. Jeg har fundet en. Og jeg troede det var fejlsvær. Der var lava. Nej, du snyder. Ja. Så siger vi det. Det var tæt på. Dang. Jeg tror så, det bliver en meget, meget lang udflugt til et hus. Det er hvor heldig. Jeg tror aldrig, vi finder vej. Jeg tror, det er bare vildt. Vi kan ikke få vild, når man skal på udflugtsfred. Oh my god! Hvad nu? Jeg var bare heldig, fordi jeg var så til at prøve at ramme en blok deroppe fra, og så har jeg været død. Du døde første episode. Da. Glas. Ja. Kommer du? Det går du hen. Til hvad? I can see a tree. Hvorfor? Jeg får hele tiden lyd. Det er fordi, du er dårlig. Jeg er ikke dårlig, jeg er ikke så god. Okay. It's the same shit. Det er det faktisk ikke. Hvor er du henne? Ja, jeg ved ikke. Der. Vi skal have roser til rød løber. Ja, det tager du bare. Det kan jeg ikke. Jo. Dang. Jeg vil gerne have rød løber. 3. Au. 3. Acrobatics 6. Mener du, jeg skal tilbage igen? Nej.
Har Nå ret. jo, jeg har ikke mine de der pæne OP tools. De ligger i din enderchest. Ja. Går du til spawn? Nej. Så man kan gøre sådan, og så puff. Fyrværkeri. Fyrværkeri! Frederik got them skills. I know. Han brændte sig ikke engang, da han tændte fyrværkeriet. Og selvom det brændte, når jeg sprang lige foran hovedet på ham, så brændte han sig heller ikke. I do. Det var surt. Nu er jeg nødt til at blive lidt place alene. Min lillebror engang blev skudt ned af fyrværkeri, og så det er ikke engang løgn. Er det ikke? Nej. Det var sidste nytår, der stod han i sin jakke, og så der var der batteri, der væltede, så blev han skudt lige på jakken. Og så er det sådan, så en af min fars venner, han kastede sig ud efter min lillebror og bare løb med ham. Det var sådan, fucking griner. Græd han eller grinede han? Han grinede. Og min mor, hun blev skudt 2 centimeter væk på hovedet af fyrværkeri, og det blev ramt i væggen, så det var helt sort væggen bag ham. Nej. Det lyder så en meget voldelig nytår. Ja, og heldigvis var jeg ikke hjemme. Jeg var hjemme hos min moster og min mor. Det er for kedeligt. Nej, der var fucking meget fyrværkeri, mand. Nu er vi på den igen. 1 minut tilbage, Frederik. Til hvad? Så vi skal dø? Til at gå 8 minutter. Nej. Vi har fundet en skov. Skal vi prøve at optage 10 minutter? Nej, vi tør ikke. Oliver. Vi siger farvel, ikke? Mm. Og så, vi skal lige finde et godt sted til farvel. Lige her. Nej, Frederik. Vi siger farvel, når jeg har brugt højre klik med på et træ. Okay? Okay, altså, skal jeg stoppe, eller? Nej, så siger vi farvel. Okay. Vent, ikke nu. Så. Er du klar? Ja. Sådan der. Jeg så ikke noget fyrværkeri. Det gør jeg heller ikke. Fanden. Så gør vi sådan her. Woohoo! Vi siger farvel for det. Nej, gør lige. Okay, så gør jeg det lige, okay? Okay. Har du noget andet, vi kan gøre det med? Pickaxe. Hånd. Er du klar? Ja. Okay. Nå. Og kom lige hen til mig. Farvel. Vi siger farvel denne gang. Og vi ses. Farvel næste gang. Ja. Farvel.